Hej alle sammen, velkommen til den her video. Så jeg vil bare lige sige hej til jer alle, og håber I har en god sommerferie indtil videre. Jeg vil bare lige vise de 2 kæpheste jeg har lige nu. Jeg har nogle sådan 3, men jeg vil være den ene tilbage. Så først har jeg den her. Den er sort, og jeg har selv syet øjne på den her. Og den her kommer fra Panduro. Lige nu er de rabat, jeg tror det er sommerrabat, så det koster 150. Jeg tror at normalt det koster sådan 200 måske, 200 plus. Og så har jeg også denne her. Den her ved jeg ikke hvor det kommer fra, og I må rigtig gerne skrive nogle navne nede i comment. Så ja, det var bare det. Hej hej! Og jeg vil også bare lige sige, at det her var en meget lille video, og ja, I må gerne skrive navn.